Forestil dig, at jeg slår dig ret i fjeset. Hvad vil du gøre? Vil du blive sint? Slå jern? Eller kanskje vend den anden kind til? Hvis jeg nu slår en tilfældig mand her i gata, hvad sker der? Jo, højst sandsynligt, så vil jeg blive anmeldt. Hvis jeg slår en politimand ret i fjeset, ja, der vil jeg helt sikkert få en straf. Men hvis jeg nu slår selveste kong Harald ret i fjeset, der vil jeg få en endda hårdere straf. For kong Harald, han er mere end bare en vanlig mand i gata eller en politimand. Han er jo selveste kongen i Norge. Kanskje denne illustration kan hjælpe os til at forstå og forklare Guds hellighed. Gud er hellig, og derfor må han straffe al synd. For hver gang vi synder, så er det som at vi slår Gud ret i fjeset. Gud er hellig, og derfor må al synd straffes. Langfredag, ja, det er dagen, hvor vi ser, at Gud straffer al synd. Det er den dagen, hvor Gud udøste sin straf og sin vrede over Jesus. Lad os derfor bekende vores synd. Bekende, at vi er syndere, samtidig som vi takker Jesus for, at han er den, som blev lydig, ja, blev lydig til døden på korset.